Og det er så lidt svært, hvis man ikke kan høre mig. Vi starter med at fortælle lidt om programmet for i dag. I kan følge med på storskærmene rundt omkring jer og orientere jer, hvad det er, der sker. Den første del af programmet, det handler om det, vi er i gang med nu. Det er noget af velkomsten. Og derefter følger de resterende punkter, som vi nok skal køre jer igennem. Det, der er vigtigst at starte med, det er selvfølgelig koranrecitation, så jeg vil byde velkommen til Ahmed Üzümcü til at komme op og recitere fra den hellige Koran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Jazakallah. Efter det vigtigste er blevet fremført på en meget, meget smuk måde af Ahmed, vil jeg fortælle lidt om de praktiske forhold for dagen i dag. Som I allerede har hørt, er der forskellige aktiviteter, der kører sideløbende med programmet her. Et er jo henna, som foregår i højre hjørne, og fotografen har fundet et nyt sted. Han er gået op i lokalet der, hvor der er lys, og der vil være folk til at guide op til det lokale. Dem af jer, der gerne vil have taget nogle portrætfotograferinger. Udover det vil jeg jo fortælle, at toiletterne, der er dametoiletter herover, herretoiletter er igennem døren her,
lige til venstre og ned ad trapperne. Så dem af jer, der skal have behov for det, kan gå der. Der er forskellige aktiviteter for børnene, som I har kunne se. Der er hoppegård udenfor, der er male-tegnebord også ved indgangspartiet, som børnene kan benytte sig af. Lige nu er de meget artige og kigger på, men det kan være, at om lidt, at der er behov for, at de bliver fuldt hen til et sted, hvor de kan få brændt noget energi. Se, det sidste jeg vil sige her indledningsvis vil også være 3 grundprincipper, som det her program KashmirFund.dk er bygget op af. I får hørt meget mere om det senere. Se, vi har det første princip om, at alt det, som der kommer ind til vores konto, fratrukket de udgifter, der skulle være i øvrigt, alt går ubeskåret til nødhjælpsarbejdet. Der er ingen administrationsomkostninger forbundet med KashmirFund.dk i forbindelse med det her arrangement. Alt går ubeskåret til velgørenhed. Vi kunne også godt finde på at have lavet en internetindsamling. Det vil have medført, at I ikke vil kunne have siddet her og være en lige så stor del af 1000 Smil-projektet, som vi er. I er her og er med krop og sjæl, og den mulighed ville vi gerne tilbyde jer. Så det er også en af grundene til, at vi er samlet her. Se, det tredje og sidste princip, den er en lille smule nørdet. Jeg vil spørge Lida, ved du, hvor mange muskler, der skal til for at smile? Det lærte vi jo på prøvesemester. Cirka 17 muskler. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Men vidste du, at der skal bruges endnu flere muskler til at se sur ud? Ja, hvad vil du med det? 43? Det var godt gættet. Det vi vil gerne se, det er, at i aften samler vi til smil. Og det gør vi med et stort smil, og vi håber, at I vil have en smilende aften, fordi vi samler kun på smil. Og vi håber også, at I kommer til at leve op til jeres forventninger, og at I går herfra smilende. Så vi er meget stolte af at se så mange møde op i dag, og vi har et fuldt sal her. Og det viser jo, at der er så mange gode mennesker derude, der vil gerne hjælpe de unge fattige. De fattige unge børn. Vi har haft rigtig mange på venteliste, og der er rigtig mange af vores og jeres venner og familie, der ikke kunne komme med i dag. Og det er vores første erfaring her, og vi vil prøve at få fat på en større sal til næste gang, inshallah. Og for at det her arrangement kunne blive til en virkelighed, så skal vi ikke glemme at takke vores sponsorer. Det første er Bashar Sarai, det er den her sag. Så nu håbede jeg jo, at Wasim, han var til stede. Wasim til stede her. Fordi så vil jeg have sagt til ham, at se lige på lokalet her. Næste år, så flytter vi ind i den store hal. Fordi det her er noget, som der er opbakning til. Det er noget, som folk gerne vil. Så hvis de også er med på den næste år, så skal vi have givet håndslag på, at vi gør det. Jeg skal nok fange ham i pausen i stedet. Og den næste store sponsor, det er Zakia Textile, som er ejet af Adnan Khans familie. Og Adnan Khan, han er formand for KashmirFund, og hele familien har haft en del i det her projekt. Så udover vores hovedsponsorer, skal I følge med i, at vi har en hel række forskellige sponsorer. Jeg vil nævne guldsponsorerne her, som vi vælger at kalde dem. Der er jo Mahak Studio, som er dem, vi kan få taget billeder af. Udover det, så er der et vandløse tandklinik, hvis man har brug for at få set smilet igennem. Den er jo drevet af Dr. Murtada Khan, som på kort tid har fået et renommé for at være meget service-minded og være til rådighed, når der er brug for det. Så det vil vi også gerne takke. Ligesom Muslim Art har doneret både kontanter og et flot maleri, som I får lov til at se på lidt senere. De sidste er jo de øvrige sponsorer, som vi også taknemmelige for, at de har bidraget med, at den her aften kunne lade sig gøre. Det er Manolo Gelato. Det vælger jeg at nævne først. Det er det, I skal vente på længst tid, for at kunne komme til at nyde. Så er der Henna Art, som vil tage sig af hænderpålægning i dag. Radio Humberton, som har samarbejdet med os. Der er også Minha Blomster, som I ser
især deres kreationer om et øjeblik. Der er også Go to Sweden, som også er Go to Denmark, som også har været sponsor i dag, og sidst men ikke mindst It Makes Sense, hvis produkter også vil være på auktion lidt senere. Vi takker alle sponsorer for deres samarbejde, og hvor vi beder for fremgang i deres arbejde i fremtiden. Den sidste ting, jeg vil sige, nu hvor vi snakker om is, og jeg snakket i start, det er jo, at der er jo i start kl. 21.32, inshallah, det er om nogle timer. Den måde, vi har gjort det på, er, at I kan allerede se, at der er nogle opstillinger af buffetbord. Som skik nu er, så er det selvfølgelig kvinder og børn, der får lov til at lægge ud først. Der vil være mulighed for at bede Maghrib-bønnen ved siden af i hallen, så de herrer, som gerne vil bruge ventetiden på noget, kan gøre det ved siden af. Og lige snart, at kvinder og børn har fået mad, så vil der blive kaldt de bord op, som hører til de store, stærke mænd på min højre side. Se, vi er her jo for at snakke om børn i dag, og det bringer os naturligt videre til vores første punkt, som handler om Roza Kusai. Ja. Det første rosa, den første dag, før børnene begynder at faste, er meget specielt og unik for den enkelte barn. Og derfor synes vi, at de stærke drenge og piger skal fejres i dag. Se, barnets første skridt, første dag i vuggestuen, første skoledag er alle begivenheder, som vi fejrer. Med nogle med pomp og pragt og andre med nogle symbolske markeringer. I tillæg til dette er Roza Kusai, altså den første fase, også en begivenhed, der fortæller om en anden rejse, end den børnene kommer på i skolen og lignende, men den er mindst lige så vigtig, og det er jo børnenes første fastedag. Det er det nemlig. Tak skal du have. At faste. Hallo? Det er bare, jeg kan få det noget. Det er virkelig Det er godt. Ja. Dagen i dag er også en bevis på, det viser de her børns styrke, deres modenhed. Vi ved alle sammen, hvordan det er i et ikke-muslimsk samfund at motivere vores børn til at faste, eller at børnene selv kan få motivation til at faste. Så derfor er dagen i dag også en sejr for de her forældre, der kunne videreføre deres religion. Den religion, som har betydet rigtig meget for dem selv i deres eget liv. Ved at faste viser de børn, at de kan udsætte deres behov, og det at udvikle de evner er meget vigtigt generelt i livet for at kunne mestre alle modgange i livet. Se, som sagt er der jo stadig et par timer, så det vi tænkte var, at vi vil kalde børnene op, de børn, som har fastet for første gang i år. Vi vil kalde op og fejre dem, og vi håber, at I gerne vil være med til at lade os fejre dem. Og vi inviterer de børn, hvis forældre nåede at melde deres børn, så der er sikkert rigtig mange derude, som har fastet for første gang i år, men de nåede ikke at komme med i år. Dem tager de nok med, inshallah, næste gang. De børn, som vi gerne vil have heroppe, og der er det forældrene, der lige skal hjælpe os her. Det drejer sig om 6 børn, vi skal have op. Ja. Det er Haris Akram, Mahnur, Muhammad Ayan, Muhammad Taha, Mustafa og Nakia. Det er alle børn, som vi gerne vil have op på scenen, og de må gerne komme op nu. Fordi jeg vil samtidig gerne bede vores respekterede Abdul Wahid Petersen, and may I also call upon and invite up to the stage Mr. Ishfaq Ahmed to come here and present these brave kids with a diploma and some small gifts, please. Hej. Hej. Har du fastet første gang i år?
Hvordan var det? Nej, jeg har ikke fastet. Nå, men du er ikke med her i dag, og derfor skal du have en diplom. Ja.